God formiddag, og velkommen til webinaret derude i dag. Det er dejligt, at der er så mange, der vil bruge en times tid sammen med mig her en torsdag formiddag, for at snakke lidt om det her med at være produktdrevet. Jeg har jo kaldt det her webinar, de siger, at vi skal være produktdrevne, men hvad fanden betyder det? Og det har jeg gjort, fordi at det er jo noget, som vi rigtig meget møder, og mange af jer formodentlig også møder derude. At der er rigtig meget snak om det her med at være produktdreven i øjeblikket. Og det er ikke altid, at der er en ensartet forståelse for, hvad det så også betyder. Så det er rigtig, rigtig fedt, at der er mange, der gerne vil være med til at høre om det i dag. Så vil jeg prøve at kaste lidt lys over forskellige vinkler på det, hvad det er for en størrelse, og hvorfor det er vigtigt. Jeg kommer til at skifte lidt frem og tilbage mellem, at I kan se mig og vise det slide deck, jeg har forberedt til i dag. Vi har en lille smule knas med mekanikken. Vi plejer at have sådan en dejlig funktion, hvor I både kan se mig og et slide deck samtidig. Men mixeren er ikke enig med os her til morgen, så det bliver sådan lidt et mix mellem de to, hvor jeg skifter lidt frem og tilbage. Så det prøver jeg at holde sådan nogenlunde styr på. Så temaer for webinaret i dag, sådan overordnet set, og det er sådan nogenlunde i den rækkefølge også, men jeg kommer til at række sådan lidt ind i det undervejs også. Men det er jo det her med, for det første, hvad vil det sige at være produktdrevet? Hvad er det for en størrelse? Hvad mener jeg? Hvad mener vi her hos Syndicate, når vi siger produktdrevet? Og især, hvorfor er det vigtigt at forstå det? Ikke bare for dem, der sidder og laver produkterne i product teams rundt omkring, product owner, product manager osv., men generelt i en organisation, hvor vi gerne vil være mere produktdrevne. Så hvorfor er det vigtigt for alle at forstå det, kunne jeg sådan set godt have skrevet. Og hvad er det så for nogle ting, man skal være opmærksom på, så også at sikre, at den her forandring har en effekt. Så det vil jeg kaste mig ud i. Først vil jeg sådan lige hurtigt introducere mig selv til jer, der ikke har mødt mig før. Jeg hedder Peter Lindberg, og jeg er konsulent ude i virksomheder, hvor jeg arbejder med produktudvikling her hos Syndicate, hvor vi også er i studiet i dag. Og udover det, så er jeg underviser på mange af vores kurser og uddannelsesforløb, der er orienteret imod det produktdrevne, og facilitator af forskellige workshops, som vi holder for at hjælpe med at komme videre med det her. Så der er kontaktoplysninger her i bunden, så hvis der skulle være noget på den anden side af det her webinar, hvor I gerne vil i kontakt, I gerne vil høre mere, eller gerne vil have nogle pointer i en eller anden retning, jamen, så ræk ud, skriv til mig på min mail, eller på LinkedIn, eller hvad der sådan lige kunne være, hvor I kunne være interesseret i at høre mere. Inden vi går i gang med selve emnet i dag, så vil jeg også gerne lige høre en lille smule om, for det første, hvem der er med os derude, og hvad det er for en motivation, der har fået jer til at melde jer til webinaret i dag. Og ved siden af mig her, der har jeg en anden Peter, som er så sød at hjælpe med at holde lidt styr på både chat og Q&A og så videre, og få sat polls i gang undervejs. Det her er den eneste poll, vi kører, men er der spørgsmål undervejs, jamen, så er det noget, I kan stille. Vi samler op på det til sidst. Jeg har prøvet at sætte god tid af til det, men nu må vi så se, hvordan det går. Det er altid sådan lidt spændende, når man har et emne, man brænder for, som man skal fortælle om. Men i hvert fald, så vil han sætte en poll i gang, og det må I rigtig gerne svare på. Og så kan Peter lige give mig lidt input til, hvad det er for nogle svar, der kommer. Yes, Peter nummer 2 her. Jeg har faktisk altså fræk at sætte den i gang, og svarene de kører bare derudad. Vi giver dem lige 2 sekunder mere, så vi lige får alle med. I skulle gerne kunne se den her, det til at de fleste af jer kan, men hvis I ikke kan se den, så kan I trykke på den knap nede i bunden, hvor der står Polls and Quizzes, så skulle den gerne dukke op. Det ser så småt ud til, at den lille strøm er ved at stoppe, så jeg slutter den her, og så deler jeg lige med alle, så I kan se. Det ser ud til, at den store vinder, det er, vi er i gang med forandringen, og jeg vil gerne vide mere om det grundlæggende. Den ligger på 53%. Fedt. Så har vi på 35%. Jeg har hørt om product-led og product, og er nysgerrig. Så er der ingen, der har svaret min PO eller PM er leder.
synes, jeg skal deltage. Dejligt. Og så den sidste med andet, det er altså de her 12%. Ja. Der kan jeg så sige, at der er nogen, der snakker om hernede, at de arbejder med at gå fra projekt til produkt i 3 år og kæmper stadig med det. Okay. Fedt. Tak for svarene. Og der er så lige et spørgsmål mere, som Peter også lige skyder af. Så jeg vil også gerne lige vide, hvad er det så for en rolle, I har, når I går ind til det her webinar? Så har I en idé om, hvad er det for nogle profiler, der lytter med derude? Så kan det være, at jeg kan tale lidt ind i det undervejs også. Yes. Det går rigtig stærkt igen. Det ser ud til, at alle har fået den her poll op. Igen, så giver vi dem lige 2 sekunder til at få svaret på det. Tak for det. Det ser igen ud til, at vi er ved at have været i mål her, så jeg slutter den her, og så deler jeg lige. Her er den store vinder, det er Product Owner, eller Okay. Product Manager på Ja. 37%. Vi har en derude, som er udvikler, 5% UX, ingen data analysts, 17% projektleder, 15% leder i produktorganisationen, 7% leder i en anden del af organisationen, og så Ja. har vi andet på 17%. Super. Er der blevet uddybet noget i forhold til det her med ledere andre steder i organisationen eksempelvis? Nej, men der er mange, der skriver deres anden rolle, som er det her Agile Coach eller Okay, Scrum. yes, super. Godt. Tak for det. Og det taler også lidt ind i hvad man kan sige, det jeg egentlig havde forventet. Så jeg havde også regnet med selvfølgelig, at der ville være en del product owner eller product manager, der deltager. Det er jo typisk jer, der er med på mange af de webinarer, som jeg holder også. Og det er jo et emne, der betyder rigtig, rigtig meget for jeres arbejde osv. Men jeg er rigtig glad for, at der også er andre profiler med, fordi det er også det handler rigtig meget om i dag. Netop det her med, hvorfor at det er så vigtigt, at flere end bare product owner og product managers, de har kendskab til det og har en viden om det. Fordi det er sådan set det, der skal med til at gøre, at I som product owner og product manager har størst mulig chance for succes. Så hvorfor så lave et webinar kun om det at være produktdrevet? Fordi det er jo noget, som der er rigtig meget snak om. Det er jo noget, som der er rigtig meget op i luften i øjeblikket, og mange virksomheder er på vej ind i den her rejse, eller er i gang med den, eller har været i gang med den noget tid. Så man kan sige, så hvorfor så tage et webinar, hvor vi ligesom går efter det grundlæggende? Fordi det er temaet for i dag, det er det helt grundlæggende ting i det at være produktdrevet. For ved vi ikke allerede, hvad det er for en størrelse? Og det er den vinkel, jeg egentlig gerne vil tage på, fordi at vi oplever rigtig meget, at det bliver sat i gang, og det bliver måske også sat i gang af nogen, der ikke har den fulde forståelse for, hvad det så rent faktisk vil sige, og også hvad det kræver at være produktdrevet for at få den her gevinst, som vi alle sammen jagter. Det her med at kunne få mere værdi ud af vores organisation, vores produkter, vores virksomhed. Og hvis at vi sætter de her ting i gang, uden at den grundlæggende forståelse er på plads, jamen, så er der bare en overhængende risiko for, at det fiser ud i sandet. Sådan som vi har set med lidt nogle andre transformationsvinkler før, hvor der er dele af en organisation, der gør noget, men resten af organisationen ikke er med, og så får det ikke den fulde effekt. Så derfor et webinar om det, og for jer, der allerede har en idé om det, så håber jeg stadigvæk, at det kan give et godt indspark til også, hvad det er for nogle profiler, I måske skal ud og snakke med og have med ombord for at kunne lykkes i det her. Godt. Men lad os starte her ved produkt. Altså, så det er jo ligesom udgangspunktet. Vi snakker om at være produktledet eller produktdrevet. Vi har product owners, vi har product managers. Vi vil skabe product outcome. Men hvad er produkt så egentlig for en størrelse? Hvad er det, vi mener, når vi snakker om produkt? Og man kan sige, at den her stribe fra Lucian og Mikkel, der laver Comic Agile, eller hvordan det nu er, vi udtaler det. Det viser det egentlig rigtig godt, og sådan lidt karikeret selvfølgelig, men der er jo typisk nogen, der stiller sig op og siger, at nu er det her, vi skal. Det er det her, vi skal have fokus på. Vi er blevet dygtige til alt det her med det agile, eller arbejde iterativt osv. i vores produktudvikling.
Men nu skal vi til next level. Jeg har hørt, at det her med produkterne, det er det, der skal være vores man kan sige, fartøj til at få skabt noget værdi ude hos vores kunder og for os selv. Og det er det rigtige at gøre. Det er det næste, det ligesom er op i den måde at arbejde på. Men det bliver lidt mødt i organisationen. Jamen, det er rigtig, rigtig godt. Mega fedt. Men hvad betyder det så? Hvad er vores produkter egentlig? Og det kan det godt være svært at svare på så. Og så står man lidt tilbage med, at det er overladt til dem, der er i teamsene, og så skal de selv finde ud af det, men rammerne er ikke til det. Så hvad er det så for os, der definerer et produkt? Jamen, som jeg sagde, så er det jo en form for driver af værdi til en kunde og for en kunde. Og vi kan her også snakke om forskellen mellem kunder og brugere osv., men nu bruger vi bare kunde som ordet, men dybest set er det jo også værdi for dem, der bruger de produkter, som bliver skabt af en virksomhed og af en organisation. Og vi kan sætte det op på den her måde, lidt simplificeret, men at vi ligesom har to sider af vores produkt. Vi har nogle kunder, der har nogle problemer, nogle ønsker og nogle behov, som de gerne vil have hjælp til. Og hvor vi som virksomhed, som organisation, som team skaber nogle produkter, tilbyder nogle services, som afhjælper det her, som hjælper dem med de udfordringer, de måtte have, eller med at opnå de ting, som de gerne vil opnå. Og gjort på en måde så, at der bliver realiseret værdi for brugerne, for kunden. De får løst deres problemer, opfyldt deres ønsker og løst deres behov, men at det også er en værdi, der bliver realiseret for virksomheden. Så man kan sige, at det skal jo også være rentabelt. Ellers vi kan godt tale om et produkt, som ikke er rentabelt, men det er jo så ikke et produkt ret længe, fordi at så går det ligesom i sig selv igen, fordi at det ikke er noget, der giver mening at fastholde og vedligeholde for en virksomhed. Så man kan sige, det er det grundlæggende princip i det. Det handler om, at vi skal skabe noget værdi for nogen, sådan at det skaber noget værdi for os selv. Og det er jo der, at perspektivet omkring hele virksomheden kommer i spil, fordi det vi jo som virksomhed typisk gerne vil, det er at skabe værdi for virksomheden. Udover at vi hjælper nogen, skal virksomheden jo gå godt. Og når vi så har de her produkter, jamen hvad er det så for noget, vi skal fokusere på? Jamen det er sådan set den komplette oplevelse, der er omkring det, vi skaber. Så har vi en applikation, en app, en service, hvad det nu måtte være, jamen alt det, der ligger omkring, kan også være værdiskabende. Så salget er værdiskabende, marketing er værdiskabende, support er i den grad værdiskabende. Hvordan vi implementerer vores løsninger hos vores brugere eller hos vores kunder, og hvordan de tager tingene i brug, jamen det er noget, der supplerer selve produktet, selve de services, som vi tilbyder til vores kunder. Og det er noget af det, som mange virksomheder er begyndt at få øjnene op for. Så det handler altså om at skabe værdi for både kunderne, men også for virksomhederne. Og det er det, vi skal have fundet ud af, hvordan vi griber an. Så hvad har det så af betydning for os? Fordi nu snakker vi jo så om det her med, at vi skal have en produktdrevet organisation. Så det er det hele, eller det er en del af virksomheden, der skal til at begynde at arbejde på en bestemt måde. Men når vi snakker om en produktdreven organisation, jamen hvad er det så egentlig, vi snakker om det i relation til? Fordi hvad er alternativerne? Og man kan kigge på et par eksempler, sådan lidt karikeret sat op, så vi kan sammenligne det med de klassiske startup virksomheder, altså hvor vi har en eller anden visionær leder, der går forrest og dikterer vejen og alt, hvad der skal ske omkring det. Eller virksomheder eller organisationer, der er meget funderet omkring en teknologi, en specifik teknologi. Det kan være omkring, nu skal vi til i gang med noget AI, det er stort og hot lige i øjeblikket. Og så handler det mere om, hvad teknologien kan, end om hvad værdi det skaber. Det er i hvert fald det, der ligesom driver organiseringen, driver virksomheden. Vi kan også have klassiske salgsdrevne virksomheder, hvor vi dybest set bygger de ting, som vores kunder beder om, med alle de udfordringer, der kan være i det. Og så den form for organisation, som mange kommer ud af, når vi snakker og bevæger os fra det projektledet til det produktledet, jamen så er det budgetter, der ligesom er styrende for, hvad der kan lade sig gøre. Det er budgetter, der er bestemmende for, hvad råderummet er. Og det vi jo egentlig gerne vil over til i stedet for, det er,
at budgetterne i princippet burde kunne komme af sig selv, hvis vi kan vise, at vi skaber værdien for virksomheden, sådan at budgetterne dybest set bliver større. Så det handler om, at vi kan basere vores budgetter eksempelvis på værdiskabelsen, og ikke på, hvad der lige er råderum, og som vi får det til at fungere inden for den. Så det er noget af den bevægelse, som det også har, eller som vi går i, for overhovedet at kunne lykkes med det her. Og det er jo en kæmpe ting at lave om. Det er jo ikke noget, man bare lige gør, fordi at det har betydning for ret mange dele af virksomheden. Og man kan sige, hvor kommer det så fra? Fordi kært barn har som sagt mange navne. Og her er en hel masse eksempler på, hvor at det her det bliver nævnt på forskellige måder. Om det så er product-led, eller product-driven, eller product-oriented, eller product-based, eller hvad vi nu kan finde på at kalde det, så handler det dybest set om det samme. Det handler om at sætte produkterne først, sætte værdiskabelsen først, og så er det det, der ligesom er driveren for de beslutninger, som vi tager. Og meget af det kommer ud af den her tanke om produktledet vækst, hvor at, som der også står her, jamen så er det jo egentlig en strategi for, hvordan det er, vi vækster en virksomhed og en organisation, og hvor at hovedprincippet egentlig er, jamen vi skal jo dybest set have produkter, som brugerne ikke kan leve uden, og hvis vi har det, jamen så kommer væksten sammen med det. Men det her er jo bare en masse af bud på, hvor ting bliver beskrevet, hvor de bliver nævnt, og det er både for 10 år siden og for 15 år siden, og bøger, der udkom for nylig. Så det er bare en udvikling, der er sket over rigtig, rigtig mange år, men som vi stadigvæk har lidt svært ved at finde hoved og hale i forhold til, jamen, hvordan er det så konkret, vi griber det an. Og når vi så har de her sådan textbook produktledet organisationer, som vi prøver at læne os op af, så står vi tit tilbage med den fornemmelse af, at men det er jo ikke os, det der. Det er jo ikke os, der er Netflix. Vi er jo ikke et Amazon eller en af de andre store kendte cases fra de forskellige bøger af. Så hvad er det så, vi skal fokusere på? Hvordan er det, vi skal gribe det an? Og der kan jeg egentlig godt lide et citat, som en rigtig klog fyr, der har skrevet en rigtig masse ud på især de sociale medier og lavet en masse artikler osv. Også en gut, der hedder John Kotler, tidligere fra et firma, der hedder Amplitude. Men han sagde det egentlig på den her måde, at det at være produktledet, jamen det betyder, at vi bliver guidet af det potentiale, som er i vores produkter. Så det potentiale, der er i det, vi tilbyder vores kunder, og potentialet i de produktteams, som vi har, der er med til at skabe de her produkter. Og så især den sidste del af det, og det er der, som det godt kan blive svært, og der, som mange af vores udfordringer og struggles, de ligesom opstår, så handler det rigtig meget om at nedbryde de her siloer, som vi har imellem forretningen og produktet. Fordi forretningen er i det her tilfælde produktet. Produktet er forretningen, når vi taler om at være produktledet. Så produktledet handler om at sætte produkt og især værdiskabelse i centret for alt, hvad vi gør. Og det kan godt være, at vi så gør det i små bidder i en organisation. Det er svært at tage en organisation med 5.000 medarbejdere og lige pludselig sige, at nu gør vi alle sammen det her. Men at gøre det fra top til bund, gøre det både i forhold til, hvordan vi organiserer os, gøre det i forhold til, hvordan vi leder, hvordan vi sælger, hvordan vi servicerer hinanden, og hvordan vi strukturerer os omkring værdiskabelse. For det, som der også var nogen, der nævnte, at vi prøver at gøre, jamen det er jo at gå fra det her projektdrevne, det budgetdrevne, hvor vi har fokus på, hvad det er, der bliver bygget, om vi gør det til tiden, om vi når vores deadline, om vi gør det inden for vores budget, om vi leverer det, som vi har lovet til nogen, og typisk står i en situation, hvor vi har produkter, der bliver overleveret til nogle andre, når nu et produktteam eksempelvis er færdig med at bygge det. Men hvor fokus ikke er på, hvad det så er, vi får ud af det. Så der, hvor vi gerne vil bevæge os over, er jo, at det er styret af værdiskabelsen. Det vil sige, det er styret af, hvad er det for nogle kunde- og brugerbehov, der er. Hvad er det for nogle forretningsmæssige behov, der er. Hvad er det for nogle resultater, vi gerne vil opnå som virksomhed. Hvad er det for nogle outcomes, vi gerne vil opnå,
både for vores brugere og kunder, men også for virksomheden. At vi arbejder med funded teams, der får budget til at opnå mest mulig værdi. At vi ikke er så fastlåste i vores scope, men fokuseret på, hvad det er, vi gerne vil opnå med de produkter, som vi bygger, og hele tiden løbende kan udvikle på det for at opnå det, som vi gerne vil. Og det er jo en bevægelse, som rigtig mange de prøver at komme i gang med og komme videre med. Men det alt overskyggende, og det som man hele tiden skal have for øjne, det er, jamen det vi gør, er det noget, der er centreret omkring, at vi skal skabe værdi. Og det er nok den største forandring, som ligger i det at gå fra at være eksempelvis projektdrevet til at være mere produktdrevet. Og hvordan er det så, vi griber den her værdiskabelse an? Jamen, det gør det jo blandt andet ved, at vi, selvom vi tidligere har arbejdet iterativt omkring, hvordan vi bygger vores produkter, jamen, så skal vi også til at gøre det i forhold til, hvordan vi arbejder med værdiskabelsen. Så det vil sige, at vi også arbejder med iterationer i forhold til den værdiskabelse, som vi gerne vil skabe. Så det vil sige, at vi har fokus på de her antagelser, som vi har, at vi får arbejdet ud fra de hypoteser, og vi hele tiden arbejder på at blive klogere i forhold til, om vi bevæger os i den rigtige retning, når det kommer til den egentlige værdiskabelse. Både i forhold til, er det et reelt behov, som kunderne og brugerne har, vores løsninger på de her behov, er det de rigtige, er det dem, der rent faktisk på bedst mulig måde løser behovene. Og det kan vi kun finde ud af, hvis vi går eksperimentelt til sagen og prøver at blive klogere på både behovene, men også på vores løsninger. Så som sagt, vi har arbejdet iterativt før. Alle, eller langt de fleste organisationer, som vi i hvert fald her hos Syndicate er ude ved, arbejder i en eller anden grad af noget agilt, af noget iterativt. Men nu handler det om, at vi får bragt værdiskabelsen i spil også, sådan at det har størst mulig effekt, at vi får mest muligt ud af det indskud, vi gør som virksomhed og som organisation. Så vi skal arbejde iterativt på vores outcome, på det vi opnår, og ikke kun på det vi skaber, det output, som vi laver. Og hvad betyder det så for os i forhold til, hvordan vi strukturerer vores arbejde, og hvordan vi tilgår det at skabe nye løsninger? Jamen de her eksperimenter eksempelvis, jamen de skal jo være med til at validere hele vejen fra de mål, vi sætter, til de løsninger, vi kommer med. Så illustreret her eksempelvis, så i stedet for at vi laver en plan for nogle idéer, vi har, og går i gang med at bygge derudad, jamen så sætter vi os nogle mål, nogle outcome-baserede mål, altså noget, hvor vi gerne vil, hvad er det for en forandring, vi gerne vil skabe, hvad er det for en værdi, vi gerne vil skabe med vores produkter. Og så kigger vi igen eksperimentelt og iterativt ind i, hvad er det så for nogle muligheder, som vi ser, for rent faktisk at kunne nå de her mål, op i de overordnede strategiske initiativer eksempelvis. Og de idéer, vi så har til de muligheder, jamen dem tester vi af med vores eksperimenter, vores måder at blive klogere på, vores måder at få læring på, inden vi går i gang med at bygge den endelige løsning. Og det er egentlig en af kerneelementerne i at være produktorienteret. Det er, at vi, inden vi går i gang med at bygge, inden vi skaber det produkt, der skal ende ude hos vores brugere, jamen så sikrer vi os på bedst mulig måde, at det er det rigtige, vi gør. At det er den rigtige løsning, vi skaber for det rigtige problem eller det rigtige behov. Og det kan vi jo selvfølgelig gøre en hel masse af. Så vi skal jo selvfølgelig sørge for, at det kun er de steder, hvor der er mest mulig risiko, at vi går ind og angriber de her, de her risici med og spørgsmål og assumptions, eller antagelser og hypoteser, sådan at vi prioriterer vores indsats. Ved at kigge ind i, jamen, hvor får vi mest muligt ud af at blive klogere, og hvor er det, at vi er mest i tvivl, om vi gør de rigtige ting. Så det er en af kerneelementerne af at arbejde produktdrevet, fordi produktdrevet handler om at skabe værdi,
Og hvis vi ikke ved eller ikke har en vis grad af viden omkring, hvad der er det mest værdiskabende, jamen så famler vi lidt i blinde, og så bygger vi løs baseret på antagelser, og så bliver det ikke det mest værdiskabende, som vi ender ud med at bygge med vores produkter til vores kunder. Så bottom line, vi forfølger værdiskabelsen frem for deadlines, og noget af det, der så er stort behov for så at forandre i den måde, vi typisk arbejder på, det er, at det skaber så også et andet behov for de mål, vi sætter. Vi er nødt til at sætte mål på andre måder for at kunne jagte værdiskabelsen, for det skal også være afspejlet i de mål, vi sætter. Så i stedet for at lave lister af features og krav, jamen så handler det om at begynde at kigge ind i, jamen hvad er det rent faktisk, vi gerne vil opnå? Hvad er det for nogle forandringer, der giver værdi hos vores kunder, hos vores brugere? Sådan at det er det, der er udgangspunktet, og så har vi nogle rigtig, rigtig dygtige produktteams, der kan finde ud af, jamen hvordan skal vi så komme derhen? Hvordan er det, vi skal lave vores produkt, så det opfylder de her mål? Og for ligesom at give jer et billede af, hvordan sammenhængene er i det, og hvorfor det er vigtigt, at målene de er sat i forhold til det, vi bygger, så vil jeg prøve at tage udgangspunkt i det her canvas, som vi har lavet her hos Syndicate. Chain of Reasoning hedder det, og jeg skal ikke gå i super meget detaljer med det. Jeg tænker, og Peter, nu må du hjælpe mig med at huske det, men jeg tænker, vi kan sende nogle links med til noget mere information, vi har på hjemmesiden omkring det her. Men sådan overordnet set, man kan sige, så har vi de her to forskellige transaktioner i, man kan sige, øverst i outcome og nederst i output. Så hvor outcome, det er jo det, vi gerne vil sætte vores mål efter. Det er jo det, vi gerne vil jagte med vores produktudvikling. Så vi vil skabe noget outcome, noget værdi for vores kunder. Vi vil have et værdifuldt produkt for virksomheden. Vi vil have, at det bliver taget i brug. Vi vil have, at det bliver brugt, sådan at kunderne får løst deres problemer, får opfyldt deres behov. Og vi vil have, at det produkt skal skabe værdi for vores forretning og for vores virksomhed. Så når man kigger på det øverste lag her, jamen hvis vi sætter de rigtige mål her, jamen så hænger vores ræsonnementskæde i forhold til det output, som vi skaber, bedre sammen. Og det er nemmere at fokusere på det output, som vi laver, hvordan det ligesom understøtter de behov, kunderne har gennem vores produkter, og de tiltag, vi gør i forhold til at arbejde effektivt med at skabe det her output, det hænger også sammen, fordi vi så hurtigt som muligt og på bedst mulig måde gerne vil have den her værdi ud til vores kunder, for det er først, når det rammer dem, at det rent faktisk, at vi indfrier den her værdi hos dem. Så man kan sige, kæden i, at forretningsmål sætter nogle rammer for produktmålene, som influerer vores kundemål, eller vores kunde-outcome-mål, som påvirker det output, som vi skaber, som påvirker den effektivitet, som de aktiviteter, de flow, som vi arbejder med i vores produktudvikling, som er influeret af de ressourcer, det input, vi kaster ind i produktudviklingen, som igen jo så er rammesat af succesen i vores forretning. Så kæden hænger jo sammen, og hvis vi ikke arbejder med værdiskabende mål på outcome-niveau, jamen så er det også svært at sigte efter at skabe den værdi, når vi bygger vores produkter, når vi fokuserer på vores output. Så hvilke krav er det så, at det stiller til rammerne og til resten af organisationen? Jamen, det stiller jo en del krav, og nu har jeg talt lidt ind i det her med mål, og jeg prøvede sådan at efter bedste beskub at visualisere det på en måde, så det giver lidt mening, lidt eller det, som vores canvas også viser. Men vi har noget overordnet, virksomhedsmæssigt organisatorisk mål. Vi har noget vision for vores virksomhed. Vi har nogle strategiske mål for vores virksomhed. Og de sætter rammen for både vores produktvisioner, men også vores produktets strategiske mål. Og de ligesom, som jeg sagde, de er retningsgivende for de taktiske mål, som vi sætter op. Altså, hvad er det på kort bane, vi skal skabe?
Og det sætter rammerne for, hvad er det så for nogle ting, vi skal bygge. Så igen, hvis de overordnede mål ikke viser, hvad det er, vi gerne vil opnå, hvad det er for en værdi, vi gerne vil skabe, jamen så vil det være afspejlet i de mål, man sætter på et lidt lavere niveau. Og så har jeg tilføjet ud til højre herude, at for at det her det så rent faktisk kan lade sig gøre, altså for at vi er i stand til at arbejde med værdiskabelse, arbejde med de her mål, om vi rent faktisk når det, jamen så sætter det nogle ret store krav til, hvordan vi så også arbejder med at følge med i de her mål. Så det sætter nogle ret store krav til vores dataarbejde, til vores analytics, til vores muligheder for at følge de her metrikker, som vi typisk arbejder med i forhold til målene. For hvis vi ikke ved, om vi er på vej mod at nå vores mål, eller om vi når dem i det hele taget, jamen så famler vi igen lidt i blinde. Og det er en af de steder, hvor man kan sige, det er ikke sikkert, at dem, der sidder og arbejder med data, nu var der heller ikke, som jeg forstår på Peter, der var heller ikke nogen data analysts med i kaldet i dag, men det er vigtigt, at dem, der sætter målene, dem, der arbejder med målene, dem, der er i produktteamsene, at de har en forståelse for, at I har en forståelse for, hvor vigtigt dataen er, og hvad det er for noget data, I skal have stillet til rådighed, for at kunne måle på værdiskabelsen i jeres produkter. Og grunden til at tage det med i dag, det er, at det er stadigvæk rigtig mange steder noget, der halter gevaldigt, og noget, der måske ikke er helt så meget fokus på. Men det er en forudsætning for mig at se i hvert fald, for at kunne arbejde produktdrevet, at vi også har mulighed for at arbejde datadrevet, når det kommer til den her værdiskabelse. Så nu sagde jeg jo tidligere, at det er jo sådan noget, der er vigtigt for alle i organisationen at forstå. Men hvorfor er det så det? Og igen så vil jeg tage et eksempel fra vores Chain of Reasoning Canvas i forhold til de her forskellige fokusområder. Bare for at kaste lidt lys over, hvad det er for nogle eksempler på nogle roller, der måske har noget at sige i de her forskellige områder. Og det er sådan lidt et busy slide. Det er også taget lidt et andet sted fra, som I kan læse meget mere om i øvrigt på hjemmesiden. Men for ligesom at vise, at de her forskellige områder, jamen det er jo noget, hvor der ligger et ansvar hos forskellige roller i organisationen. Så vi ved jo godt, eller mange ved, at når det kommer til kundeværdi, eller kommer til produktets outcome og succes, jamen så ligger der rigtig, rigtig meget på product owner, på product manager, på product coaches i forhold til, hvordan er det, at vi arbejder med det, hvordan er det, vi får mest muligt ud af det. Men for at de har noget at sigte efter, at målene i de områder, og måden vi arbejder på, og de ting, de skaber, at de også har de rette forudsætninger, jamen så er der jo noget ledelse, der er ansvarlig for at sætte overordnede forretningsmål, der er ansvarlig for at sikre funding til at nå de forretningsmål gennem vores produkter, og hjælpe med til at etablere nogle af de her støttende strukturer, som er nødvendigt, for at vi kan arbejde iterativt også på det niveau. Ligesom at vi nede i outputtet har et udviklingsteam, der selvfølgelig har noget ansvar for at levere for kvaliteten og optimere arbejdsprocesser derinde, men som også har et behov for at kunne sigte efter, hvad er det rent faktisk, vi gør det her for, hvad er det for en værdi, vi skal skabe med det, og forstå, hvorfor er det, at det er vigtigt, at kvaliteten er i orden på vores produkter. Jamen det er det, fordi at der er nogle kunder, der har nogle behov, der skal løses. Og hvis de ikke får løst deres behov på grund af haltende systemer, jamen så er det jo en udfordring for dem også. Og det skal udviklingsteamet og udviklere bredt set være opmærksom på selvfølgelig. Og samtidig har vi måske nogle people leads, nogle afdelingsledere, nogle personaleansvarlige, som skal kunne bidrage med at optimere arbejdsprocesser efter de her ting, som kan være med til at understøtte strukturerne omkring den her værdiskabelse osv. Samtidig med, at vi også har et ansvar over i selve inputtet, at vi har de rigtige kompetencer til rådighed, har et ansvar i forhold til at få dem rekrutteret ind, at vi er up to date på ting, der skal til, eller kompetencer, der skal til,
i forhold til, at vi kan bygge de her produkter, der løser de behov, der er hos vores kunder og vores brugere. Så det er jo overhovedet ikke en udtømmende liste af, hvad det er for nogle profiler, der skal vide noget om det her, men for at give en indikation af, at bare fordi, at man er overordnet leder i en organisation, eller at man er en leder for nogle mennesker, der arbejder i nogle teams, at så skal man ikke have forståelse for det her, fordi det har rent faktisk en stor indflydelse på det, man arbejder på, og den måde, man arbejder på, og selvfølgelig alt overskyggende de mål, som man sætter sig i den del af organisationen og på de niveauer, som man nu bevæger sig i. Godt. Så man kan sige, hvordan er det så, at vi sikrer, at den her forandring, den har en effekt? Jamen, det jeg prøver at lidt kaste lys over i dag, eller i hvert fald tale ind i dag, det er, at selvfølgelig er der et stort behov hos product owner, hos product manager, til at arbejde med det her, forstå det her i dybden. Men forskellige roller har forskellige behov i forhold til, hvor dybt det nu skal være. Hvis man er leder eksempelvis, eller hvis man arbejder på strategisk niveau, jamen så er man med til at skabe de overordnede rammer for teams og for produktteams, for jer product owner, for jer product managers, og den værdiskabelse, som vi egentlig skal give til vores kunder og til vores brugere. Og hvis de mål ikke afspejler det, vi gerne vil opnå, men blot er, som jeg sagde, er leverancer, deadlines, funktionelle krav, jamen så smitter det af på udviklingsteams, på produktteams, og så får man ikke det udbytte af de teams, som det jo egentlig er, vi gerne vil have, når det kommer til en produktledet organisation. Så alle har et grundlæggende behov, eller behov for en grundlæggende forståelse for sammenhængene, for hvordan tingene påvirker hinanden, og hvordan det er, vi kan strukturere og organiseres omkring det. Skal vi lige se. Så den her opkvalificering, som vi jo rent faktisk ser rigtig mange steder, og som er rigtig, rigtig god, af de her produktkompetencer, at det ikke tabes på gulvet. For man kan sige, når at der kastes så meget indsats ind i at blive produktdrevet, blive produktorienteret, som rigtig mange virksomheder gør nu, jamen så kastes der også en masse penge, en masse ressourcer ind i at opkvalificere kompetencer. Men det vi også ser, det er, at rigtig mange af de kompetenceløft og så videre, at det går rigtig meget til netop product owner, til netop product managers, og i mindre grad til udviklere, eller til ledere, eller til andre, der måtte være omkring produktorganisationen, agile coaches, etablere produktcoaches, som kan hjælpe til med at støtte den her forandring. Og hvis at der ikke også er fokus på det, jamen så er det netop, at vi har en kæmpe stor risiko for, at det her det ikke bliver den succes, som rigtig mange går og håber på, hvor at vi kan øge værdiskabelsen i virksomheden ved at have fokus på værdiskabelsen hos vores kunder og hos vores brugere. Så en anbefaling herfra er selvfølgelig at være nysgerrig på de her ting, på at kaste jer ud i at blive klogere på det her. Nu viste jeg nogle eksempler på en hel masse bøger. Det er fremragende bøger, så dem kan man jo godt opsøge og læse mere om, og dykke videre ned i de her temaer, den her måde at arbejde på. Og ellers kan man sige, hvis I udover det gerne vil dykke mere ned i nogle af de her grundlæggende ting, jamen så har vi har selvfølgelig nogle muligheder her hos os også. Og for eksempel, og det er sådan helt nyetableret, jamen så har vi lavet sådan helt grundlæggende kursus for dem, det kunne være interesseret eller interessant for. Hvor at det er lige præcis de her ting, vi går ind i, ikke målrettet specifikt product owner eller product managers, som mange af vores andre uddannelsesforløb er henvendt til, men for alle, der har noget interesse i at forstå de her ting. Forstå de grundlæggende aspekter af at arbejde produktdrevet
Jeg har skravet en lille smule i overfladen i dag, men det er jo meget mere end det, og alle de her sammenhænge, der er imellem, hvordan vi organiserer os, hvordan vi arbejder med selve produktudviklingen, og hvilken indflydelse det så har på de forskellige dele af organisationen. Der er meget mere at fortælle om der, og det har vi pakket ind i 2 dage, hvor man kan få en god forståelse for det, også hvordan man i andre roller kan understøtte den her forandring, fordi det er det virkelig et behov for derude. Og grunden til, at vi har gjort det, er jo, fordi vi oplever det her ude i rigtig mange organisationer, at der er et kæmpestort behov for det, men der er heller ikke rigtig noget tilbud for at få den her grundlæggende introduktion til de her ting. Så i forhold til det, så var det sådan de overordnede ting, jeg ville gå igennem i dag. Hvad hedder det? Jeg skal lige se her. Som sagt, I er selvfølgelig velkommen til at række ud og skrive til mig og så videre også. Men ellers så har jeg, som jeg sagde, prøvet at sætte rigtig god tid af til, at I kan stille spørgsmål, jeg kan svare på spørgsmål, sådan at vi kan komme omkring det hele, og hvis der er nogle bestemte områder, I er nysgerrige på. Så vi har den her Q&A-funktion i værktøjet, eller i mødet, som I er i. Så fyr løs, skriv, og så har vi god tid til at komme omkring det, og svare ind på mange af de her spørgsmål, der måtte være. Ja, og jeg kan jo sige så meget, at der er i hvert fald mange, der har fundet den her Q&A-knap. Vi har fået en hel masse spørgsmål, Dejligt. så det er godt, at vi har noget tid til det. Vi kan starte her med Tobias. Tobias han spørger, hvordan er produktdrevet forskelligt fra innovationsdrevet? Jamen, det er jo et godt spørgsmål, og de hænger jo lidt sammen et eller andet sted. Altså man kan sige, innovation for mig at se handler jo rigtig meget om nyskabelse, altså om at innovere nye tilgange til måde at arbejde på, til hvordan vi, hvordan vi tilgår forskellige løsninger på forskellige behov. Hvor at man kan sige produktdrevet, jamen det handler jo egentlig om, at man kan også være produktdrevet ved at lave små iterationer på noget allerede eksisterende, uden at det grundlæggende er store innovative forandringer, som man laver. Så jeg vil jo sige, at innovationsdrevet eller innovation passer rigtig godt ind i den overordnede produktdrevne organisation. Men der vil også være organisationer, hvor at der ikke er behov for de store innovationer, hvor man måske er i et relativt modent marked med nogle relativt modne produkter, men hvor der stadigvæk er behov for hele tiden at justere på den værdiskabelse, som man laver som organisation. Både for kunder, men især også for at fastholde eventuelt en markedsposition. Og det vil ikke altid være igennem sådan stor innovation, men innovation i det små. Så hvor det ikke er selve innovationen, der driver værket, men det ligesom er en del af den måde, man arbejder produktdrevet på. Så jeg håber, det gav en eller anden indikation eller et svar på det. Yes. Ja. Super. Så har vi et spørgsmål mere her, som jeg tænker kan være godt gøres gældende, for du har jo været underviser her på vores PAC-uddannelse, også Professional Agile Coach. Der bliver spurgt her, hvordan adskiller jeres Product Coach-uddannelse sig fra PAC-uddannelsen? Er det gammel vin på nye flasker? Som PAC har man jo i forvejen forhåbentlig fokus på både produkt og værdi. Ja, tak for spørgsmålet. Altså man kan sige, PAC-uddannelsen, og for dem, der ikke kender PAC-uddannelsen eller Professional Agile Coach, så er det sådan et 10-dages forløb, som vi har for agile coaches eller aspirerende agile coaches. Og det er jo med et afsæt i man kan sige, agil produktudvikling. Og der er også noget grundlæggende introduktion til, hvad det vil sige. Men ellers handler det rigtig meget om, hvordan det er, at vi hjælper i en organisation. Og det er sådan set uanset, om det handler om værdiskabelse, eller om det handler om, hvordan vi arbejder sammen. Altså, der er mange forskellige aspekter af det, men hvor vi ligesom arbejder ind i de her
ståsteder, hvordan man er en dygtig coach, hvordan man faciliterer, hvordan man underviser andre eksempelvis. Så der kigger vi ind i de her kerneområder i det, og i det at være, i det at være agil coach, eller med udgangspunkt i det. Og produktcoach, kan man sige, der er det mere over i den overordnede forståelse. Altså der er det rammesat mere i forhold til den produktdrevne organisation, kan man jo sige. Så hvordan at man indtager en rolle som produktcoach, altså hvordan man understøtter den produktdrevne organisation specifikt i mange af de her måder at arbejde på. Så hvor vi i Professional Agile Coach uddannelsen ikke går så meget ind i, hvordan organiserer man sig klogt, og hvordan understøtter man så den organisering, når det kommer til at være produktdrevet, eller hvordan understøtter man en product discovery vinkel ind i organisationen osv. Så går vi meget mere på product coach uddannelsen ind i de målrettede emner. Og så kan man sige, at den her Product Foundation er jo så en introduktion til det hele, hvor et Product Coach bygger rigtig meget ovenpå, og hvor vi så har vores Product Leadership and Practice sidekick til Product Coach, som jo så er for Product Managers, Product Owners i forhold til, hvordan gør man det så rent faktisk i praksis, og Product Coach handler om, hvordan understøtter vi så dem, der gør det i praktisk og rent organisatorisk. Yes. Og der skal jeg også lige helt sige, at hvis man har nogen tvivl omkring nogle af de udbud, som vi har, så kan man altid svare på en af de mails, vi sender til her efterfølgende, så skal vi nok få jer videre stillet til nogen, der kan hjælpe mig at få det afklaret. Super, vi tager et spørgsmål mere. Der er et spørgsmål her fra Signe. Kan du fortælle lidt mere om, at produktteam skal have deres eget budget? Hvilke erfaringer har I med det? Jamen det her med, at altså nu, jeg var sådan kort inde på det, men i stedet for at, hvad kan man sige, budgettere eller lægge budget for et projekt, altså at vi har et givet scope, som vi har en vis mængde tid med et vis antal hænder, sådan meget karikeret sat op. I stedet for, at det er det, der ligesom er budgetrammen, jamen hvis man funder teams i stedet for, jamen så funder man jo potentialet i teamet i forhold til at skabe værdi. Og det vil jo selvfølgelig være baseret på nogle idéer, det vil være baseret på en vision for det produkt, som teamet er sat i verden for, eller de strategiske tiltag, som man som produktteam gennem ens product owner eller product manager har. Og man kan sige, at det potentiale, som man ser, jamen det er jo egentlig det, man funder. Og så ved, at vi arbejder værdidrevet eller produktdrevet, jamen og meget datadrevet, jamen så kan man løbende følge med i, jamen den funding, vi giver, giver den det forventede resultat i forhold til vores produkter. Så det er en måde at holde fundingen op imod den reelle værdiskabelse, i stedet for at vi funder et projekt, og så bliver det gennemført død og pine nogle år senere, at så kan man bedre arbejde agilt omkring økonomien, fundingrammerne omkring et team. Jeg vil sige, der er ikke ret mange, der gør det, men det er en af de ting, også fordi det er jo en svær ting i en stor organisation at begynde at ændre på, hvis man er vant til, at man kører efter et eller andet budget over, og man kigger lidt fremad, og hvad er til rådighed for hvem. Men hvis man omstiller det til, at vi funder specifikke teams for at opnå et eller andet bestemt, så er det stadigvæk med øje for den potentielle værdiskabelse, som vi tror, at det team kan levere. Og så er det inden for de rammer, at de så agerer. Og igen, eksperimentelt, hypotesdrevet i forhold til, hvordan er det så, at vi skaber mere værdi, end der ligesom bliver fundet ind i teamet. Så dybest set ligesom du vil funde et startup. Perfekt. Det er altså godt, at vi har så meget tid til spørgsmål. Jamen det er noget nyt, jeg prøver. Så i stedet for at løbe tør og ikke rigtig have tid til det, så tænker jeg, der er god tid i dag. Ja. Det er super. Vi tager et spørgsmål mere fra Søren her. I UX spørger vi som regel brugerne, før vi begynder at udvikle alle mulige features. I hvilken del af processen gør man det i en produktdrevet kontekst? Det er jo en af kernerne i det at være produktdrevet. Man kan sige, det der, så I gør det jo allerede i en vis grad. Det der er vigtigt i forhold til det at være produktdrevet og værdidrevet, det er, at vi
Vi laver vores undersøgelser sammen med vores kunder, eller vi laver vores eksperimenter i forhold til kunderne, til markedet, til hvad vi nu er i, med udgangspunkt i nogle mål, vi sætter os. Så man kan sige, og sådan er det i formodentligt eller forhåbentlig også i jeres kontekst. Sådan at når I er ude og snakke med kunderne eksempelvis, eller teste ting af med jeres kunder, jamen, så er det med udgangspunkt i nogle overordnede mål, som I gerne vil nå. Eller også så kan det være, at man har nogle samtaler, eller har nogle forløb, interviews osv. med kunder, som er med til at skabe indsigt i nogle af de udfordringer, de har, som kan være med til at påvirke de mål, vi sætter i forhold til at hjælpe de kunder, i forhold til, at vores produkt så får større succes, fordi vi netop hjælper med de behov, der er blevet identificeret. Men når man arbejder som UX og arbejder hypotesedrevet omkring det, jamen så bruger man så det som afsæt til, det kan være nye samtaler, det kan være nye former for eksperimenter, det kan være, at vi arbejder med forskellige former for prototyper eller dataindsamling osv., til ligesom at understøtte, jamen, når vi har snakket med de her kunder, og de fortæller os det her, jamen er det så også det rigtige, de fortæller os? Er det det problem, vi skal jagte? Er det det værd, som de her kunder, de ligesom i tale sætter? Så det er en brik i det store produktdrevne puslespil, og en utrolig vigtig brik i det. Så hvis man i hvert fald sørger for at fokusere på værdidelen af det, og ikke kun, hvad kan man sige, sådan den klassiske, kan de finde ud af at bruge vores løsninger vinkel på det, men begge dele, jamen så er det en kæmpe stor understøttelse af det overhovedet at kunne arbejde man kan sige, produktdrevet. Så det passer rigtig godt sammen. Super duper. Og på trods af, at vi har så meget tid, så tror jeg stadigvæk, at vi kommer til at misse nogle af dem Okay. her. Så jeg vil bare lige minde om, at man også meget gerne må række ud til Peter på LinkedIn, eller den mail, der bliver sendt ved senere, hvis man har nogle spørgsmål. Yes, meget gerne. Vi tager et mere her fra Emil, som skriver, på forhånd beklager lang kommentar, så nu får jeg lov til at læse rigtig meget højt her. Som fremmødet i dag indikerer, at det her tema tilsyneladende mest interessant for PO'er, PM'er, men måske i virkeligheden mest relevant for topledelsen, der skal sikre, at rammen, strukturen og operationsmodellen grundlæggende bliver anderledes end i projektdrevet virksomheder. Ja. Så spørgsmålet er, hvordan aktiverer vi nu ledelsen til at engagere sig i at forstå, at det ikke bare kræver opkvalificering af produktmanager og owner, men i lige så høj grad har indflydelse på, hvordan de selv opererer og organiserer vores virksomhed? Det er et stort spørgsmål. Det er det. Og man kan sige, nu, at vi holder et webinar som det her, er jo man kan sige, en af måderne at prøve at ramme lidt bredere ud. Og selvom der er over 50%, der så er product owner eller product managers, jamen så er der også andre med. Og håbet er jo, man kan sige, fra vores side selvfølgelig, at bare det, at vi sætter gang i nogle tanker i forhold til, hvad det er, der skal til, at så kan det være, at der er nogen, der rækker lidt højere op i de organisatoriske hierarkier og har nogle samtaler der også i forhold til, at hvis vi skal lykkes med det her, jamen så skal det også være højere op i sådan de overordnede rammer for vores organisation og vores produktteams. Altså man kan sige, når vi er ude, jamen så taler vi jo også med de her mennesker, og heldigvis kan jeg jo så sige, at vi arbejder også sammen med flere og flere virksomheder nu, hvor det netop er topledelsen, eller lagene lige under topledelsen, at der bliver rakt ud i forhold til, hvordan er det så rent faktisk, vi gør det her? Hvordan er det, vi kommer til at sætte de her mål? Hvordan er det, vi kommer til at arbejde med objectives and key results, som også stadig er en stor ting, og som måske kan ramme på de der overordnede niveauer. Så man kan sige, I har jo en stor mulighed internt i en organisation i forhold til også at bare ved bevidstheden om, at de rammer skal være til rådighed for, at I rent faktisk har gode chancer for at lykkes med det. Jamen så jo mere I kan tale op af og ud af, så det ikke kun bliver i et givet produktteam eller i et produktområde, at vi gør det på den her måde, jamen så har I også en mulighed for at påvirke den vej ud. Og så er der jo så bare strømninger i øjeblikket i forhold til interessen for den her bevægelse. Der er rigtig, rigtig mange virksomheder, der har prøvet de her, i hvert fald større virksomheder, der har prøvet de her større agile transformationer og har fundet ud af, at det gav måske ikke helt den effekt, vi havde håbet på, fordi man netop mangler fokus på produkt og værdiskabelse. Og det går op for rigtig mange nu, at jamen, det er der, vi er på vej hen.
og det er noget af det, der skal til. Men der bliver stadigvæk famlet en lille smule for, jamen, hvad skal der så til? Og så kan det være, der bliver måske gjort lidt for lidt i forhold til at skabe de her rammer. Men bevægelsen er i gang, og der er også på flere og flere ledelsesgange fokus på det. Men I har jo en mulighed ude i organisationerne til at skubbe til de her ting og spørge ind til de her ting. Og highlighte, at hvis I har svært ved at sætte mål for eksempelvis et produktteam, fordi at de overliggende strategiske mål, de ikke er målbare eller outcome eller værdibaserede, jamen så stil krav til dem, der ligesom sætter rammerne for jer. Så det vil være min bedste anbefaling. Men heldigvis er der en overordnet bevægelse i gang. Fantastisk. Jeg tror, vi har lige tid til at tage et spørgsmål mere. Ja, det kan vi godt. Og nu går vi jo fra, hvad kan man sige, den større organisation, så nu er der et andet spørgsmål her, som spørger til en lidt mindre organisation. Fra Malte, han spørger nemlig, hvad vil du mene er det vigtigste i relation til at være product-led, at få plads til, eller få på plads, når man er ved at opbygge en virksomhed fra bunden? Ja. Vi er pt. 3 medarbejdere, har et produkt under intern udvikling og yder også rådgivning og service til kunder. Ja. Jamen det vigtigste at starte, og den er svær, fordi I er et specielt sted, og I kan i en lille gruppe, et lille team, og I har formodentlig rigtig, rigtig god fornemmelse for, hvad det er, I jagter, og hvad det er, der skal til, og hvad det er for en værdi, I vil skabe for hvem. Men jeg vil nok sige, at det jeg sådan umiddelbart vil vurdere, eller vil sige, er det vigtigste at fokusere på, det er, at altså jeres datagrundlag, jeres målinger og jeres evidensdannelse omkring det, I gør, om det så rent faktisk har den effekt, I tror, det vil have. Og det her med at arbejde hypotese- og eksperimentdrevet, altså det her product discovery, som vi kalder det i sådan en stor paraplybetegnelse. Men det her med, at I sørger for, at når I sætter jer nogle mål, at de er kvantificerbare, at det er noget, I rent faktisk kan måle på, og I så også er i stand til at måle på hvad man sige, fremdriften frem mod jeres mål, og samtidig det at kunne måle på effekten af de ting, I laver, de ting, I skaber for folk, altså den funktionalitet, I bygger ind i jeres løsninger eksempelvis. Så helt konkret, et lille bitte eksempel, jamen laver I en eller anden, har man et system, og det gælder ikke kun jer, det gælder alle produktteams. Laver man en tilføjelse til sit produkt, bare en lille ting, som at måle på, om det rent faktisk bliver brugt i den grad, man havde forventet, kan være en kæmpe gave i forhold til, jamen, hvad er det så for nogle valg, vi træffer på længere sigt, hvad er det, vi er blevet klogere på. Så jeg vil sige, dataunderstøttelse, målsætninger og dataunderstøttelse af både jeres mål, men også i det hele taget jeres beslutningstagende, jeres beslutningsproces. Og det gælder jer alle sammen, skulle jeg lige til at sige. Data er vigtigt. Yes. Jamen Peter, vi er simpelthen løbet tør for tid. Jeg tror, så er dejligt. Det er jo godt, vi satte noget tid af til det så. Men så vil jeg sige tusind tak, fordi I deltog. Det er dejligt at se så mange, og virkelig dejligt med alle de spørgsmål, så vi kunne få lidt forskellige nuancer på os. Men igen, tag ud, undersøg det, vær nysgerrig på det, spred det glade budskab ud i organisationerne, sådan at der kommer fokus på det, på alle mulige forskellige roller og lag i organisationen, sådan at I har aller mulige størst chance for at have succes med at blive mere produktdrevet i jeres organisation og jeres produktudvikling. Så tusind tak for i dag, og have en fremragende torsdag. Hej.